I denne video vil jeg vise jer, hvordan jeg bruger min Samsung-telefon, som er en Android-telefon, til at skrive ind i computeren. Indtil nu har ordblind skulle bruge nogle specielle programmer til at skrive, til at diktere ind i computer som Dictus, eller på engelsk Dragon, Naturally Speaking. Det er blevet meget nemmere nu. Nu kan man nemlig bruge en telefon til at diktere direkte ind i computeren ved at bruge telefons talegenkendelse. Jeg viser lige først, hvor jeg har talegenkendelse i min telefon. Jeg går ind i indstilling, og ind i indstillingerne vælger jeg sprog og input. Man kan se, at sprogstelefon er dansk, så det er fint nok, at jeg bruger Samsung standard tastatur. Det er også godt. Og så er der noget, der hedder Google indtaling, og lidt længere ned noget, der hedder stemmeinput. Det er egentlig det samme. Jeg tager lige stemmeinput. Og der kan jeg vælge at trykke på det der lille indstillinger der. Og der kan jeg se, at mit sprog er dansk her. Så talegenkendelse er slået til. Hvis man går ind i sprog herop, der kan man skifte sprog. Det gør jeg ikke, men jeg kunne for eksempel tage det her, fjerne det her. Man kan have flere sprog, men det er en dårlig idé. Så er det svært for telefonen at genkende, hvad for et sprog man snakker. Så det var indstillingerne. Indstillingerne er forskellige afhængige af telefonmodeller, og har I et problem med jeres telefon, må I rigtig godt sige til, så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde ud af jeres telefon. Det jeg skal nu, det er at bruge Google Doc, både i min telefon og i min computer. Og som I kan se, så er min computer klar her med Google Doc. Jeg har i forvejen hentet Google Doc og Google Drive i telefonen her. Så jeg finder lige blandt mine mange applikationer, jeg finder Google Drive. Og så kan jeg se, jeg kan lige gå en hak tilbage, så kan I se hele drevet, hvordan det er organiseret. Jeg har lavet en mappe, der hedder 1. Jeg åbner den map. Jeg går lige ind på computer også. Og der har jeg også en map, der hedder nummer 1. Og ind i det et dokument, der hedder Google Doc, som jeg har kaldt Google Doc. Og ind i telefonen åbner jeg også Google Doc. Nu er vi der næsten. Vi har det samme dokument åbnet i telefonen og i computeren. Og I ved godt, at når man har det samme dokument åbnet 2 steder, så kan man godt sådan drille hinanden og skrive noget, og så kommer det i begge steder, og så kan man slette hinandens kommentarer. Det gør jeg så ikke lige her. Jeg tager min telefon og fortæller min telefon ved at trykke på den lille blyant her, at jeg gerne vil skrive noget. Jeg kan vælge at skrive med telefonens tastatur, eller også bruge de ordforslag, jeg har her, men det gør jeg ikke. Jeg tager den lille mikrofon og laver en lille test. Jeg skal teste min telefon nu. Det blev super fint. Jeg kan se, at internet er langsom. Der er ikke kommet noget i min computer endnu. Det betyder, at der ikke er noget internet. Sådan. Det tog lidt lang tid, men den kom.